Velkommen til Brigsakademiet, og velkommen til en video, hvor du skal lære at lave en halvliggende. Nyd lige dette trickshot, vi lavede ind midt i Aarhus by. Sparker bolden ned fra en trappe over på en platform, der ligger på den anden side af vandet, og så skulle min makker Rasmus tæmme bolden. Så kunne du tænke dig at lære at sparke en aflevering som det her, så lyt godt med nu. En halvliggende er rigtig godt at kunne, især hvis du spiller ude på den helt store bane. Man ser jo mange af de her professionelle fodboldspillere ligge de her vanvittige afleveringer, og det er sådan noget, de har gået og trænet på igen og igen og igen. Men nu vil jeg give jer mine tips og tricks til, hvordan du kan komme til at lave en halvliggende. For der er rigtig mange, når de prøver at lave en halvliggende, så får de bolden til at skrue. Og det er simpelthen fordi, at de rammer den lidt skævt, og de kommer til at dreje foden i det, de rammer bolden. Det, de har kontakt med bolden, der kommer til at dreje lidt i foden, og så skruer bolden. Hvis du rammer bolden med en rigtig teknik, så behøver du faktisk ikke at sparke så hårdt til bolden, før bolden den flyver rigtig, rigtig langt. Hvis vi har bolden her, og forestiller os, at jeg skal lægge en aflevering den vej, altså hen mod kameraet, jamen så skal vi finde ud af, hvordan skal vi løbe hen til bolden. Der er flere måder, du kan gøre det på, for i en kamp, der kan du godt komme til at stå i forskellige positioner. Nogle gange så står du altså en lille smule skråt til bolden. Det kan være, du har taget træk derover og gerne vil lægge den dybt. Nogle gange kommer du også til at være meget lige på bolden, og hvis man er meget lige på bolden, så som regel, så kan du faktisk få bolden til at flyve lidt længere, har jeg erfaret. Men det kan også nogle gange være lidt sværere at ramme den. Hvorimod, hvis du er lidt skråt til bolden, jamen, så kan det være lidt lettere. Men det vigtige er, at når vi kommer hen til bolden, at vi tænker, at bolden den skal lige ud. Det vil sige, hvis vi begynder at dreje foden, som jeg også forklarede til at starte med, så rammer vi den sådan lidt mere på siden her. Og så vil bolden som regel skrue derover, hvis du er højreben. Det er klart, at du er venstreben, så bolden skrue derover. Så tag dit tilløb, nu er det bare lige kort tilløb for at vise det. Når du kommer hen, jamen så sørg for, at når du rammer den, at bolden flyver lige ud. Så lige nu vil jeg skulle skyde den direkte ind i kameraet. Og lige snart du har ramt den, så skal du faktisk dreje kroppen til siden, så vi får noget luft på bolden. Så her vil vi gerne have kroppen til at være lænet en lille smule tilbage, kontra når vi sparker på kassen. Der vil vi gerne have kroppen lidt ind over bolden, så bolden ikke flyver over mål. Men her må du gerne have kroppen en lille smule tilbage, så vi netop kan få lidt luft. Så når du kommer hen, tænk bolden den skal lige ud, og lige snart du har ramt den, så drejer du kroppen til siden. For hvis du bare bliver stående, så bliver sådan en halv akavet ind, og så flyver du egentlig bare ind i bolden. Og så se gerne, om du kan ramme bolden med vristen, eller i hvert fald så højt op som muligt. Hvis du rammer bolden heroppe omkring, jamen så kan du få mere fart på. Der er mange, der kommer til at gøre det med tæerne. Det gør altså, at den ikke kommer så langt, og bolden skruer højst sandsynligt. Så ram den gerne højt op på foden, hvor du også har et lidt hårdere punkt. Ha' dit tilløb, løber hen til bolden, placerer støttebenet ved siden af bolden, ikke alt for tæt på. Heller ikke alt for langt fra. Godt lige at have støttebenet sådan nogenlunde her. Så det er, ja, hvad er det, en 10 cm fra bolden. Plus minus. Det er jo lidt forskelligt fra skud til skud. Nogle gange så kan det være, du kommer herhen. Andre gange kan det være, du kommer herud. Men gerne sådan nogenlunde her omkring, så du har plads til at føre din fod igennem, uden at ramme dit støtteben. Tilløb. Placer støttebenet. Ram med det rigtige punkt. Få bolden fremad. Ikke tænk, du skal skyde den til siden. Bolden fremad, og så gå til siden. For det, der netop sker, hvis det er, at du går til siden i det, du rammer bolden, så er det, at bolden begynder at skrue, og bolden ryger i hvert fald ikke derhen, hvor du gerne vil have den hen. Så hvis du kommer hen, placerer støtteben, og allerede nu begynder at dreje, så kan I se, hvad bolden den gør. Den drejer med. Så I skal tænke, at I rammer den lige ud, og så drejer I. Så ikke drej med det samme, men lige ud, og så drej. Så have et tilløb, lidt skråt tilløb, hvis det er et frispark. Din skridt hen. Sidste skridt må gerne lige være lidt længere, så du ikke kommer hen sådan her, og så stiller dig, og så skal sparke der. Så kom stille og roligt hen. Sidste skridt. Bum. Længere. Placer støttebenet 10 cm. Cirka, hvad der giver mening for dig. Spark ind i bolden med vristen. Sørg for, at bolden den kommer lige ud. Og så drejer vi til siden.
Det kan være svært at forklare, og det kan også være svært at udføre, hvis man er vant til at få bolden op i luften ved at sparke sådan halvt med en inderside, der skruer. Så kræver det lidt tilvænning, men det kræver bare, at du giver den gas, for det rigtig mange har svært ved, det er faktisk at ramme bolden lige på, altså få den til at flyve lige ud. Og det kan være svært, især i starten. Jeg har erfaret, at de yngre måske har lidt lettere ved at lære at ligge en halvlæggende, fordi de måske ikke alle sammen har fundet deres teknik endnu. Hvor de ældre, jamen de har deres måde at sparke på, og derfor så kan det være sværere for dem at lære at omjustere til en anden teknik. Men det kan sagtens lade sig gøre, det tager bare lige lidt længere tid, og når du først kan det, så er det faktisk ikke så svært. Men det kræver mange timers træning. Er du meget lige på bolden, så vil du opleve, at bolden kan flyve længere. For hvis jeg løber meget lige ind i den, så vil jeg også kunne få lidt mere fart på, så du ryger meget langt uden at give den fart. Er jeg lidt mere skru, så bliver det et lidt mere kontrolleret spark, vil jeg kalde det. Så det vil sige, at i stedet for at stå her, så står jeg her. Jeg får den måske ikke lige så langt, i og med at jeg tager kroppen meget mere til siden, og det gør selvfølgelig også, at jeg tager en lille smule af farten, kontra hvis jeg kun tager kroppen lidt til siden og fører kroppen lidt mere ind over bolden. Så vil den også få mere fart. Det giver god mening, når du skyder fremad og har din krop med. Så får du automatisk lidt mere fart. Men i og med, at du tager den lidt til siden, så vil bolden stoppe en lille smule, men du vil til gengæld også kunne få noget luft på. Løber hen. Bum. Bum. Og det er klart, at det er et frispark, hvor du skal sparke den langt, så er det selvfølgelig en fordel at have et lidt længere tilløb, så du lige kan tage et par meter, inden du hakker til kuglen, så får du altså lidt mere fart på. Det er ikke en fordel at tage 6 meter, så rammer du den som regel ikke særlig godt, hvis du bare hammer til den. Det er også vigtigt, at du ikke giver den 100%. Giver du den 100%, så flyver bolden højst sandsynligt ikke derhen, hvor du gerne vil have den hen. Så hold jer til måske en 70-80% og fokuser på teknikken. Så husk på tingene. Tilløbet. Meget vigtigt, at det ikke bliver for kort, heller ikke for langt. Sidste skridt hen mod bolden skal være længere end de andre. Og når du rammer bolden, så skal du gerne være 10 cm fra bolden. Det vil sige, at de støtteben skal være 10 cm fra bolden. Cirka plus minus. Ram bolden med vristen. Og sørg for, at bolden den flyver lige ud, inden du drejer kroppen til siden til sidst. Det er 6 gode ting at huske på, når du skal ligge en halvlæggende. Og det her med at få bolden lige ud, det er bare så afgørende for, om bolden den kommer til at spinne den rigtige vej. Der må jo gerne lave et backspin. Det er helt fint, men den skal ikke skrue til siden, for så er det, at vi får for meget skrue på, og så ryger bolden til venstre, hvis du er højrebenet, og hvis du er venstrebenet, så ryger bolden altid til højre. Plus, når du rammer den lige på, så skal du ikke give den lige så meget fart, for at den kommer langt, så kan du spare lidt på kræfterne også, når du ligger en halvliggende. Men jeg prøver at vise jer en god måde at kunne træne det på. Man kan samle 10 bolde, hvis man har det. Det kan også være 5, det kan også være 3, det kan også være 2, i princippet også 1. Har man lidt flere bolde, så er det selvfølgelig en fordel. Man kan også sagtens gøre det med 1, og man kan træne op ved den lokale klub. Man kan også stå hjemme i baghaven med en fra familien, eller hvor man nu end har mulighed for at kunne træne sin halvliggende. Det kan også være oppe i skolegården på asfalt. Det betyder ikke så meget, at det er ude på en på en græsplæne, det handler bare om, at du fanger teknikken. Nu vil jeg prøve at lege 10 bolde op, og så skyder jeg efter overlæggeren, og så vil jeg se, hvor mange jeg selvfølgelig kan ramme, men vigtigst af alt, hvor mange jeg kan få til at flyve på den måde, jeg gerne vil have bolden til at flyve. Og det er altså det vigtigste. Så det vigtigste er ikke, at ramme overlæggeren, men at jeg får den til at flyve, som jeg gerne vil, og rammer den på den rigtige måde. Der er ikke nogen, der kan ramme hver eneste gang, men det vigtigste er, at I får bolden til at flyve på den rigtige måde, stort set hver eneste gang. Jeg vil sige, 8 ud af de 10 spark ramte jeg egentlig okay, hvor jeg fik bolden til at flyve, som jeg gerne vil. Om så rammer jeg eller ej, det kan være marginaler, der gør, om den ryger over eller lige under. Nu stod jeg et godt stykke ude, og det er jo ikke alle sammen, der kan sparke lige så langt. Det kan være, du ikke er så gammel og ikke har så meget power i benet, eller måske ikke lige helt har fundet teknikken endnu. Så en god måde at kunne træne det på, det er faktisk ved at gå tættere på målet, eller noget andet, hvor du kan skyde bolden hen over. Og her handler det ikke om at ramme overliggeren, her handler det faktisk om at få bolden hen over målet. Så det vil sige, hvis jeg har bolden her. Nu prøver jeg ikke at skyde alt for langt over, jeg vil ikke have den over hegnet op. Bum. Over mål, så ved jeg, okay, jeg kan sparke langt nok her. Og så tager man simpelthen bare sin bold, eller sin bolde, og så går man længere tilbage og prøver at gøre det samme. Så ved ens træning, måske ens første træning, jamen så prøver man at gå så langt tilbage, man nu kan, indtil man kan mærke, okay, her kan jeg faktisk ikke skyde over mere. Og man skal jo ikke tage 100 spark, for man bruger også en del kræfter ved en halvliggende. Så lad nu være med at tage 100 spark hver træning. Hold jer måske til, når I er varme, en 30,
før spark, og så kan I gøre det igen om et par dage eller dagen efter. Og lyt nu til jeres krop, for det er hårdt for lysken og for lårene og det hele at lave en halvlæggende så mange gange. Så nu vi går lidt længere tilbage, og så gør I bare det samme. Lægger bolden, bum, skyder den over. Og på et tidspunkt, så kommer I til et punkt, hvor I ikke kan få den over hver evig eneste gang, eller måske kun kan få den over 1 ud af 10. Og det er måske der, I så er nået til. Det er jeres limit for i dag. For gang til gang i træneren, så skulle I gerne bygge noget styrke op i benene, og teknikken skulle selvfølgelig gerne blive bedre. Så gangen efter skulle du måske gerne kunne skyde den over, det ved ikke, 3 eller 4 gange fra det sted, hvor du nåede til ved den første træning. Lad os sige, det var første træning, du gjorde det. Og så tredje træning, så kommer du endnu længere ud. Fjerde træning endnu længere ud. Femte, og så videre, og så videre. Så ja, bolden ligger her. Bum. Over målet. Og så er det lidt heldigt. Og så skal man så bare gå længere ud. Jeg lavede et forsøg på et tidspunkt, eller jeg var i gang med at lave en video, som faktisk aldrig rigtig blev til noget, men det kan så blive til noget nu, hvor jeg prøvede at gå længere og længere tilbage. Og her prøvede jeg faktisk at ramme overlæggeren, det vil sige, at jeg brugte mange, mange forsøg, men meningen var jo, at jeg skulle få bolden så langt som overhovedet muligt. Så jeg prøvede at gå længere og længere tilbage, når jeg så havde ramt overlæggeren for det punkt, jamen så prøvede jeg lige at tage bolden måske 20 cm tilbage og gøre det samme, nogle gange en halv meter, alt afhængig af, hvordan jeg lige følte benene var på den dag. Og der kom jeg faktisk over midten og næsten ned til buen på den anden side af midten, hvilket var rimelig godt for mig. Jeg har ikke verdens største benmuskler, så jeg var godt tilfreds med at ramme helt dernede fra. Hej. Yes! Yes, yes, yes! Og der stoppede jeg det så. Jeg kan huske, at jeg fik også lidt problemer i lysken, fordi jeg gjorde det for meget. Og det siger jeg egentlig bare for at fortælle jer, pas nu på med også at overdrive med at træne det for meget. Det vil sige, lad nu være med at træne det 6 gange om ugen. Del det lidt op, have måske 2-3 træninger om ugen, hvor I lige tager et par bolde, 20-30 spark, og så er det altså det. For vi skal ikke have alle de her overbelastningsskader. Det kommer, og jeg har erfaret det så mange gange, for jeg har gjort det alt for meget. Jeg er typen, så kan jeg ikke stoppe igen, og så bliver det for meget, og så kan jeg mærke smerten alle mulige steder. Så jeg prøver at give min erfaring videre her. Pas nu på. Og der er mange måder, man kan træne det på. Det kan også være, at du bare har en kammerat, en veninde, whatever, hvor I kan stå og aflevere til hinanden. Så den ene sparker over til den anden, så tæmmer personen bolden og lægger den ned på jorden, og så sparker den tilbage igen. Så kan man også sagtens træne det. Det handler bare om at være kreativ, men det handler om at fokusere på de her punkter, jeg nævnte, og så se mange af de her clips, mange af de her spark, jeg har lavet, også for andre, se dem igen og igen. Tag det i slow motion, og så virkelig læg mærke til de små detaljer, for det er altså de små detaljer, der kan gøre en kæmpe forskel ved sådan et spark her. Men nu er det simpelthen op til dig at komme ud og få trænet de her halvlæggende, og jeg håber virkelig, at du har kunne bruge videoen til noget. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen, og inde på brisaakademiet.dk, der samler vi alle de her læringsvideoer. Med tiden skulle der gerne være så mange videoer derinde, at man kan lære alt med en fodbold. Det kan også være, at det allerede er der, når du ser den her video, alt afhængig af, hvornår du ser den. Og inde på brisshoppen.dk, der kan man altså få fat i vores Brise FC merch, forskellige fodbold, officielle fodbold til forskellige fodboldgren og alt muligt andet. Der er links til det hele nede i beskrivelsen, så kan I tjekke det hele ud. Og ellers så må I bare have en fantastisk dag. Vi ses.